apocalypse. Hej og endnu en gang velkommen til en omgang Star Wars Battlefront 2. Yes, vi fortsætter i Star Wars temaet. Vi kan egentlig måske sige på den måde, det er, at vi varmer sgu lidt op til en omgang Last Jedi, der nu kommer en ret længe i biograferne. Som jeg i øvrigt også selv glæder mig til en dag, og forhåbentlig jeg skulle se her i løbet af december måned. Men lad os gå i gang. Vi fortsætter med en omgang Heroes vs. Villains. Og hurtigt, som vi selv kan læse, jamen der, det er simpelthen et spil med de her forskellige helte, der nu er i Star Wars sagerne. Det er simpelthen hold af 4 mod 4, hvor man vælger enten at være den ene eller den anden helt. Boba Fett, Luke Skywalker, whatever, i den dur. Og så er det bare head mod head, give hinanden tæsk og få point ud af det. Men lad os da bare gå i gang og prøve det. Og se, hvordan det, hvad det egentlig går ud på. Se om der er nogen, der gider spille det. Og vi er simpelthen på Hoth Outpost Delta. Okay, vi er omgang isplanet her. Og lad os se, hvem vi ryger over på dem, der kalder de gode side eller de onde side. Og det er sådan lidt afhængig af, hvem man er til. Altså, jeg er helt klart Empire. Det har jeg været hele tiden. Jeg synes, Empire de er så seje. Og som man kender dem, der hedder Fight for First, det vil sige, det er den her organisation, der nu render rundt og gør noget rigtig godt, kan man sige, både for børn og voksne. Og klædt ud i de her rigtig, rigtig autentiske, kan man sige, dragter. De er bare seje, sådan det er bare. Kom så, load. Hvem vil jeg være? Jamen, jeg er Kylo Ren. Jeg ved ikke, om jeg har ikke nogen starkast. Hvad er det der? Kylo Ren freezes more than 3. And, okay, fair nok. Jamen, jeg er Kylo Ren. The Mad Hatter, du. Eller, det er jeg så ikke. Og så man kan se, man kan også være Darth Maul, og man kan være Aiden Vesho. Ja, hun er så låst lige i øjeblikket, og kejseren er også låst lige i øjeblikket for mit vedkommende. Sådan der. Så badass, mand. Okay, du har en omgang prinsesse Leia, en Luke Skywalker, Chewie og en Lando Calrissian. Det går næs. Han slår over ham, Chewie. Jamen, jeg er stadig Kylo. Sådan der var. Der går det med lang tid, før jeg kommer på battlefield. Det er ikke andet. Abilities lige hurtigt. Yes, vi har noget. Vi har frenzyen, og vi har freezen, og vi har en pull. Godt så. Og det er freezen, som sagt, vi har været eksperter i. Så det, hvis jeg kan freeze nogle af de andre, så kunne det være cool. Ja. Hvor er de andre henne? Det kan også være Bosk. Nej, han har ikke nogen stakker, så han der. Nej, det har han ikke. Fedt. Jeg skal huske at se mig for. Jeg har ikke hoppet ned i nogen huller.
Ej, det er ikke rigtigt, mand. Ej, pure B, mand. Det er ikke bare skidt, det er meget skidt. Nå. Ej, come on. Ej, jeg kan ikke engang trykke på noget som helst. Hvad sker der? Ah, boom med dig, du. Det kan bare ikke være rigtigt. Ja, yes, det synes jeg faktisk. Det er måske lidt æv i forhold til den forrige Heroes of Spindles. Det var rigtig, rigtig fedt den der. Nå, jeg kan ikke komme den vej. Ja, så må jeg gå udenom. Kom nu, Kylo, man. Au. Kom nu. Kan ikke være rigtigt. Hvor er de andre henne? Hvor er de andre henne? Kør så. Nu har vi det. Ja, fedt, jeg vil være næste for next target. Ja, det er mig. No. Som i, nej. Ah, den. Her fik vi ham. Skud. Jeg har en solo, mand. Min egen far. Dad, why are you shooting at me, man? I'm your friend. Not. Ouchie. Det gør Nash. Vi klarer os meget godt. Vi klarer os bedre end lige i starten. Det er meget godt. Vi skal lige komme ind i det. Target recognized. Okay, ja, ja. Det er noget.
Ej, det er flot, du. Det gjorde jeg bare ikke, det der. God damn it, man. Man skal lige ikke komme ind i kampen, hvis man kan sige det på den måde. Lige lære controls'en at kende sådan rigtig ordentligt her, og ikke hoppe ned i de her huller. Ej. Ej, når Tucker's next. No, no, no. Hvor er han henne? Ja, deroppe. Fik jeg ikke? Nej! You lucky bastard, man. Det kan ikke være rigtigt, man ikke kan få lov til at også slå til. Det kan ikke være rigtigt, han er så sej. Luke Skyhopper, man. Yay! Godt så. Jamen, det var bare en lille hurtig visning af, hvad Heroes vs. Villains egentlig går ud på. Det er som sagt med alle de her to hold. Det, der var i forhold til den forrige Star Wars Battlefront, som jeg også lavede, det er som sagt, der var også tropper med. Der var altså stormtropper og rebeller og sådan noget med, ikke? Så det er egentlig det, der var den store, kan man sige, i det her. Men jamen, jeg vil sige, og jeg levelede også lige op, det er altid også det er perfekt. Fik en challenge der. Become the hero. Okay. Pull 50 enemies towards you. Okay, ja, fint nok. Okay. Der er nogle rewards, der jeg kan gå ind og claim nu her. Men igen, der er en lille forskel der, som jeg lige nævnte før, at i den forrige Star Wars Battlefront, jamen der var der simpelthen troopers med, både fra den ene fraktion og den anden fraktion. Så det er egentlig forskellen her, der er der bare ren helte mod helte. Det er selvfølgelig er lidt bøv, at da man måske ikke har gjort så meget i selveste lysværskampene, hvis vi forstår, hvad jeg mener, jeg er der med og ser det her. Jamen det er som sagt, at det her med at kunne parere, jamen for eksempel, jamen, på tiden, jamen, her næsten til sidst, jamen der kunne jeg ikke, jeg kunne ikke gøre noget imod Luke Skywalker, jeg var engang svinge med eget lysvær. Det var som om han bare, jeg var bare, jamen jeg var stunned over hans angreb, altså, what, altså Kylo Ren, hvordan kan man være stunned, men, det er nok nogle, det er nogle små ting, der nu er i spillet. Men jeg vil sige tak for den gang. Det var super dejligt, at I gider at følge med, hvis I gider det. Selvfølgelig. Husk at subscribe, del, kommenter. Alt, hvad I har lyst til. Så vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.